Hej. Hej. Så er vi afsted igen. Så er vi ferie. Juppi. Ja. Ja, det har vi ventet længe på. Vi strøger hjemmefra klokken 4. Ja. Nu er klokken 7:15. Og vi har lige spist en sandwich. Vi har lige spist en sandwich. Så nu kører vi videre igen. Vi smider lige røven i sæt, og så tager vi lige et par 100 km mere. Ja. Vi har nogle seje træk her de næste par dage. Det har vi, fordi vi skal nå rigtig mange kilometer. Og i dag, da du fik fri fra arbejde, så kørte vi med det samme. Ja, det gjorde vi. Vi står her på en tankstation 200 km før Jönköping. Ja, og det skal vi nå i hvert fald. Vi skal lige lidt nord for Jönköping. Ja. Der har jeg udsøgt mig en lille plads. Vi skal overnat. Ja. Så det regner jeg med, at bliver ved en halv ti eller men nu starter det. Jeg er begejstret. Ja, vi er så glade. Vi har ventet længe på det her. Det har vi. Ja, så endelig. Vi skal nok tage jer med, og jeg har taget computer med, så vi lægger op efterhånden. Det gør vi. Så vi ses senere. Vi kører videre. Hej. Hej. Eller god aften, fordi klokken den er 22, fredag aften. Det er den. Og vi har kørt i 5 stive timer. Ja, mere. Nå. Vi har kørt 5,5 timer. 5,5. Hvad var klokken 10? Nej, så har vi kørt 6,5 timer. Har vi det? Ja, vi har holdt pause også. Ja, ja. Men ikke så meget pause. Vi har kørt klokken 3:45. Ja. Fra Odense. Ja. Men nu har vi fundet et sted for natten. Ja. Og vi er trætte. Ligger ned i en skov. Ja. Men det er vi ikke de eneste, der gør. Jeg kan lige vise jer. Ja, gør lige det. Ja. Der er flere, der har fundet samme idé som os. Så vi kan sådan lige skimte vandet derude bagved og solen. Ja. Solens orange farve. Jeg fik, du tager vores bål ind i bilen. Men det er lige sådan et lille snedigt sted her nede i skoven. Ja, det er fint. Godmorgen, siger vi så. Ja, godmorgen. I den svenske skov, men skov er det vel næppe? Jo, jo. Altså, hvis du går rundt, jeg har været ude og lure. Du har været ude og... Hvad hedder det? Sondere, sondere terrænen. Ja. Jeg kan ikke engang snakke her, så til hende om morgenen. Nej. Så... Vi har lige taget sådan en skravl om morgenen med her. Ja. For lige noget at spise, så kører vi. Kan vi altid holde ind, jo, ikke? Det er jo. Hvorfor? Fordi vi kan jo. Fordi vi kan. Ja, ja. Så... Så vi vil bare lige sige hej, og så kører vi derudad. Hvis der er noget at vise på vejen, så... Ja, så gør vi jo det, som vi plejer, jo. Ja, ja. Ja. Og ellers så enkelt. Vil vi bare sige, at vi, den ene er ved, vi er ved godt mod, men Jette, hun er lidt skidt. Ja. Så det håber vi lige, det går over. Ja, ja, det tror jeg da på, det gør. Ja. Så. Vi ses. Ja. Nej, det gør vi ikke. Så ja, det var så bare lige lidt
så nåede vi frem til en resteplads. Ja. Klokken den er 9. Ja, det er det. Om aftenen. Og vi har kørt hele dagen. Vi har egentlig ikke ret meget nyt at fortælle. Ikke? Nej, det har bare været køre og køre. Ja, vi har jo så holdt pause, været inde og holdt kaffepause og fået en småkage. Og så har vi jo været inde og lavet noget aftensmad og spist det. Og sådan, så ja. Vi har holdt de pauser, vi skulle, men ja, vi har ikke været ude at se noget. Nej. Andet en motorvej eller asfalt. Og et par ørne. Ja, ja. Ja. Seeren. Nå, men det bliver så i næste video. Den video her, den slutter nu med den køretid, vi har haft nu. Ja. Men i næste video, der når vi frem til vores første bestemmelsessted. Ja. Ja. Det glæder jeg mig til. Det gør jeg også. Ja. Og så kan vi så lige nævne, at vi har haft bilen til service. Og dæktrykket i sådan en turné her, den er 5,5 bar. Og tro mig, hvis vi kører over en mønt, så vil vi kunne mærke, om det er plat eller kron, vi kører over. Hvert lille bitte, det kan bare mærkes i hele bilen. Så jeg fik dem til, og OBC'en, i stikket derned, der fik jeg dem til at justere den ned til 4,5 bar, så jeg kunne lukke noget luft ud af dækkene, uden at den hyler hver gang, at der ikke er noget dæktryk. Så det fik jeg dem til at lave. Og det har været en helt anden behagelig, rolig kørsel. Ja, det har været meget roligt. Ja, selv de der små humbler og sådan noget, det er, jamen, for det første er de blødere at køre over, for det andet så larmer det ikke så meget. Og nej, det gjorde det. Jeg blev vugget lidt i søvn en gang imellem. Ja. Åh, ja. Så men det hjalp meget. Ja. Det gjorde det. Så nu sætter vi lige her og hygger os med en øl. Ja, vi kan så lige nævne, at herfra der er 280 km til, hvor vi skal være i morgen. Ja. Så der bliver lidt kørsel i morgen, men det er ikke meget. Jo, fordi vi skal jo videre derfra. Jo, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Vi har lang vej nu deroppe, ja, men det er spændende. Men vi har kørt ind lidt tidligere, og det er fordi, at jeg har lagt computeren på bordet. Fordi vi skal lige have kørt de data, vi sætter og laver nu, dem skal vi lige have kørt på computeren. Så vi starter på en frisk video. Ja, med vores bestemmelsesmål. Ja. Ja. Mm-hmm. Så vil vi sige tak for denne gang her. Ja. Og håber, I kommer med på næste video. Selvom det har været en lidt kedelig kørevideo, så håber jo, vi, det er nysgerrige det, der er nok. Det er jo det, der er. Det er sådan, det er jo. Ja. Hej, hej. Hej, hej.